ved jo, at blondinen, de har det sjovt. Og alle ved det. Fordi de ikke er helt færdigbagte på øverste etage. Det har gennem tiderne gjort til et meget stort oplagt scoremål for rigtig mange lystne handfolk, der anså dem for at være et let bytte. Vi har under prøverne kunnet konstatere, at disse rygter på ingen måde er overdrevne. Blondinevitser, der kommer af ingenting. Se selv med her. Gud, hvor er jeg dog træt af alle de vittigheder, de laver om os blondiner. Ja. Hvorfor var blondinen så stolt over, at hun havde samlet et puslespil på 6 måneder? Ja, fordi der på pakken stod fra 2 til 4 år. Helt vildt morsomt. Ja, det er ufatteligt, at vi skal altid gøre os dummere, end vi egentlig er. Det er lige før, man får lyst til at blive farvet sort hår. Ved du hvad? Det minder mig om noget. En nat drømte jeg, at jeg var til eksamen. Ej, hvordan gik det så? Ja, men det kan jeg først sige til dig om en måneds tid. Det var nemlig en skriftlig eksamen, så det var lige lidt, inden jeg får svaret. Det er lidt sjovt, fordi jeg drømte, jeg tog en graviditetstest. Gud, jeg håber ikke spørgsmålene var alt for svære. Jeg kommer lige med noget kaffe til jer. Ja, tak. Tak for det. Jeg kommer lige i tanke om, at jeg skulle spørge dig om noget. Hvis man nu vasker sit hår i tørreis, kan man så undgå, at det bliver vådt? Det ved jeg ikke, det har jeg aldrig lige hørt om. Nej. Nå. Men det er fordi, jeg har nemlig en shampoo til tørt hår derhjemme. Og den skulle jeg ligesom gerne have brugt. Altså, her står der, at kong Frederik skal til London. Jeg kunne også godt tænke mig at komme til London. Hvad tror du ligger tættest på Danmark? Månen eller London? Ej, den er godt nok svær. Men det må månen da gøre. Tror du virkelig? Ja, kan du måske se herfra til London? Nej, men hvor langt det tager det så at flyve til London? Det ved jeg ikke, men du kan jo prøve at ringe og spørge. Har du nummer? Prøv oplysning, det er 118. Ja. 118? Ja, morgen. Det er i årene. Fra langt ud. Er det oplysningen? Nå, det var jeg helt så. Se, Karla og mig, vi sidder her hos frisøren. Og nu kunne vi godt tænke os at vide, hvor langt det tager det at flyve til London. Tusind tak. Hun sagt et øjeblik. Ja, det er jo ikke længe. Nej, det er... Må jeg ikke forresten lige få lov at se din mobiltelefon? Ja, værsgo. Nej, din kan heller ikke. Har du problemer? Ja, fordi i sidste uge, så skulle jeg ligesom ringe til Lise og bestille en pladeskærm, ikke? Men deres telefonnummer, det er 8x8, og på min telefon, ja, også den der, så er der altså kun plus. Har du forresten hørt, at de har lige fyret kokken ned på Hotel Røgen? Nej, hvad nu? Jo, han blev taget på fersk gerning, stående med sit lem i opvaskeren. Hvad?
blev han taget med sit lem stående inde i opvaskeren. Okay, det er ret pinligt. Blev han så fyret? Ja, og det blev opvaskeren også. Goddag og velkommen til. Jo tak. Sid ned. Jo tak. Vil du have håret tilbage? Nej, jeg skal ikke bruge det igen, så det er fint. Kan du ellers få tiden til at gå nu, hvor du holder op med at arbejde? Jo, altså jeg skal jo bruge en del tid på sådan at lave noget håndarbejde. Jeg synes, det er lidt svært. Det kræver bare lidt træning, det går så lidt op og ned. Men det er rart at have noget at rive i. Nå, jeg må hellere komme i gang. Nu giver du dig endelig god tid, ikke også? Jeg hører du med i Skarve-revyen. Det er rigtigt. Er du tekniker? Nope. Jeg spiller. Det er ikke svært at spille med så mange mennesker, der står og kigger på. Ja. Hvor kender man sig egentlig til? Men man skal øve sig rigtig meget. Hvad fanden har du gang i? Hvad? Jeg synes, jeg nok lige strammer den lidt. Værker mig. Nå. Jamen, så blev jeg da vist færdig. Hej, tøser. Hej, hej. Ej, se her står der noget om ham tømmerlægen fra Åbenrå med alle 12-taller. Så det er ham der fik Porsche som chef. Bare det var mig. Ja. Jeg må sgu nøjes med min gamle Fiat. Ja. Og men nu har den lige været hos mekanikeren. Nå, men så funker den vel igen, eller hvad? De mekanikere, de har jo med at tage roven på folk. Altså, den kører fint nu, og altså, min mekaniker, han er fuldstændig bundreel. Jeg var faktisk lidt overrasket over, at det eneste, den manglede, det var blinklysvæske. Jamen, det kunne du godt have sparet. Her blinker der aldrig. Blinker du aldrig? Nej, der kommer ikke andre ved, hvor jeg skal hen. Så, Yvonne, så blev du færdig. Så er det dig, Carla. Ej, tak. Hør, hvad skal du lave i dag? Ingenting. Okay, men det gjorde du da også i går. Jamen, jeg blev ikke helt færdig. Vel? Men kan du så ikke lige slå på tråden, hvis du heller ikke skal lave noget i morgen? Fordi så kan jeg jo komme over og hjælpe dig færdig med det. Ja. Ja. Ej! Haha! Hold da helt op. Endelig er der en vits om en klog blondine. Jamen dog. Ja, hun skulle på date, og inden de skulle mødes, så fortalte hun fyren, at hendes brystmål, det var 85. Hvad klogt var det at sige det? Ja, hun vil jo være med at fortælle sammenhængen. Sammenhæng. Ja, altså 5 ud og 80 ned.
En mand, der ellers bruger stor energi på at deltage i det lokale foreningsliv, valgte i år at melde hus forbi, da han blev spurgt, om han ville deltage i revyen. Vi har ham stærkt mistænkt for at være bange for at ødelægge sit livs eller sit hårdt tilkæmpede image som en seriøs og aktiv bidragyder til fællesskabet ved at deltage i revyen. Men derfor så kommer han nu selv på scenen for at forsøge at redde noget af æren. Om man slipper godt for det, det får vi at se. Goddag, jeg hedder Per Sømming, og jeg bor lidt ude for byen på vej mod Skøjborg. I ved det der store hvide hus ved siden af skraldemandens med det højtplacerede tegl der, og en lille, fed, hvid Tesla ude foran. Før det var godt nok Mercedes, men ja. Men så herefter, og der skifter jeg arbejde jo, og så må man jo nøjes. Men altså, så en lille fed, hvid køleskab med hjul på, det er da også fint nok, og jeg er jo nødt til at gælde mig ud, for sådan som jeg er jo. Men altså, over på min nye arbejde, Glashus i Vamler, der har de jo mega travlt jo. Og så derfor kunne jeg ikke være med i revyen i år. Men jeg fik dog lige lov til at smutte lige en halv times tid nu her, mens de var ved at sætte dynamit op i skorstenen. Og så går jeg rundt og bliver sådan lidt isoleret her, men kan I have det godt? Og, jeg står alligevel og får lidt koldt før, men møgen med jer! Skål. Har du i? Jo, kan du lige... Jo. Giver du en hånd? Så er jeg færdig. Tager du lige over? Men jeg er færdig.
Nå, ja, jamen, du lige. Jamen, Ja, jeg er nok i størst nu, ja. tak for det. Ja, ja, i lige måde. Det er jo meget op i tiden at ligestille mænd og kvinder. Og det er endda i en grad, der risikerer at degradere mandens dominans i det kønslige samliv. Og så må det jo gøres til tyende til alternativer. Vi har i aften besøg hos Marianne Klein og Finn Jacobsen en onsdag aften for ikke så længe siden. Har du set det, Finn? Nu vil de til at indføre samtykkeerklæring i hjemmet. Nej. Finn Jacobsen, hører du efter? Jeg siger, nu vil de til at indføre samtykkeerklæring i hjemmet. Aha. Mhm. Det er altså noget mærkeligt noget, synes du ikke? Hvad? Jeg siger, jeg synes, det er noget mærkeligt noget. Hvad for noget, Marianne? Jamen, at man skal give samtykke, før man, du ved. Før man hvad? Ja, før man, ikke? Nej, jeg ved ikke. Hvad snakker du om? Altså før man, ligesom onsdag aften, du ved. Nå! Nå, det. Onsdag aften. Gå til Brit. Skal man nu have tilladelse til det? Nej. Onsdag aften, ligesom i gamle dage, du ved. Nå ja. Nå ja. Nå ja. Men synes du ikke, at det er noget mærkeligt noget? Jo, som end, jeg kan bare ikke rigtig se, hvad det kommer også ved. Nej. Jamen det kan du sådan set godt have ret i. Men tænk, hvis du skulle have spurgt mig, og jeg skulle have givet samtykke. Ja, så havde vi jo nok hverken fået Nanne eller Ida. Jeg siger, så havde vi nok aldrig fået dem. Nej. Sikkert ikke. Jørgen, inde ved siden af. Tror du, han spørger? Hvem? Vores nabo, Jørgen Rosgaard. Tror du, han spørger Simone, inden de... Ja. Tænk, hvis du skulle spørge mig. Hva?
Tænk, hvis du skulle spørge mig nu. Hvad tror du så, jeg vil sige? Hvad? Hvad du ville sige? Ja, hvor skulle jeg vide det fra? Hvad du ville spørge om hvad? Hvad du ville sige om hvad? Ja, hvad? Ja, hvis du nu skulle spørge mig om onsdag aften, hvad tror du så, jeg vil sige? Du er ikke givet at gå til bridge mere? Ej, for helvede, jeg snakker sgu da ikke om det åndssvage bridge. Jeg snakker om sex. Dampende hed erotik. Ej, Marianne dog! Og du smider dig med ned på gulvet. Og du kaster dig over mig. Sådan helt uden samtykkeerklæring eller noget. Jeg tror lige, jeg skal over til Strandrid. Jeg spørger om ikke Wasabi skal gå en rigtig lang tur. Så du lige kan få lov at dampe lidt af. Ja, hej Jørgen. Ja, han er gået. Og samtykkeerklæringen. Ja, jeg gik lige en omvej. Men for nu at snakke om noget ganske andet. Ja, nu skal vi på den landspolitiske scene, hvor et par forhudlede borgerlige partiformænd må leve med konsekvenserne af at sælge deres integritet for en plads i en rød regering. Et lignende scenarium, vi desværre også var viden til her i Vejen Kommune efter sidste valg, men lad nu det ligge. Tag godt imod Lars Løkke og Troels Lund Poulsen, der er underlagt hård dominans, og nu må leve med det. Goddag, Lars Løkke. Goddag, Troels Lund. Nå, har du lige fået øl frem nu her? Jo, klokken er slået 10, ikke så? Ej, det er lidt tidligt, er det ikke? Ej, det er så længe med det, godt da. Ja, men prøv på, hun kommer lige om et øjeblik, du. Hvad? Okay, skal vi lige spå. Vi er voksne mandfolk, vi er midtes mænd. Det er hende, der bestemmer, når vi skal i seng. Hun tog os i lære noget med ministerbil. Nu er vi i regering, Mette ved, hvad der skal til. Vi vil gerne sige nej til alt det socialisme-stat. Må vi ikke for Mette. Vi har også altid gerne ville stemme liberalt, men det må vi ikke for Mette. Hvis vi begge tog os sammen og tog sige en lille nys, så kunne vores argumenter komme i et andet lys. Og få lov at høres uden at vi bagefter skal syes. Men det må vi ikke for Mette. Dengang vi var frie og bestemte selv, der var røde tanker noget man holdte for sig selv. Nu er det meget let at bekende sin kulør. Vi er født som røde, siger Mette, når vi spørger.
Vi vil gerne sige nej til alt det socialisme sats, men det må vi ikke formætte. Vi har også altid gerne ville stemme liberalt, men det må vi ikke formætte. Hvis vi begge tog os sammen og tog sige et lille nys, så kunne vores argumenter komme i et andet lys og få lov at høres uden at vi bagefter skal synes. Men det må vi ikke formætte. Men når valget kommer, så er fanden løs. Danskerne er dommer, og så skal vi stå til søs. Ingen kan forklare, vælger stort bedrag. Smæk i vores bar, det bliver vores dommedag. Vi vil gerne sige nej til alt det socialismestat, men det må vi ikke formætte. Vi har også altid gerne ville stemme liberalt, men det må vi ikke formætte. Hvis vi begge tog os sammen og tog sige et lille nys, så kunne vores argumenter komme i et andet lys og få lov at høres uden at vi bagefter skal synes. Men det må vi ikke formætte. Det næste indslag, vi skal have nu, det er faktisk med en person, som har insisteret på at komme her på scenen i aften. Vi er meget overvældet over at have sådan et arrangement, og ikke mindst den taknemmelige store indsigtighed, som denne kvinde hun besidder. Der er noget magisk over mennesker, der tror så meget på deres egen verdensbillede, at de nærmest går i selvsving. Så tag godt imod hende. Nu skal det her som sagt være en meget musikalsk aften. En aften i tonernes vold, som man siger. Og har man sagt vold, så har man også sagt blokfløjte. Jeg har taget min med. Jeg opfatter blokfløjten som et våben i en kamp mod en bedre verden. Det er blevet til rigtig mange støttekoncerterne gennem årene. Jeg lagde ud allerede som 12-årig med et arrangement, jeg kaldte kammermusik mod kihoste. Blokfløjte for fred, er der måske mange af jer, der husker. Nå, det var ellers ude i Kolding Storcenter. Jeg havde ikke spillet mere end 2-3 numre, før nogle helt almindelige mennesker, de begyndte at rejse sig, stå og råbe, kan vi så få fred? Ja. Så bliver man jo altså lige lidt stolt. Så hold på hat og briller. Her kommer Marken er meget. For mig er blokfløjte mere end musik. Det er en livsstil. Og når jeg står derhjemme i mit lille øvelokale, mit lille pusterum, som jeg kalder det, så kan jeg godt gå hen og føle mig lidt isoleret. Det er det sådan set også. Det er noget, naboerne har forlangt på grund af lyden. Jeg ser da heldigvis mine venner fra blokfløjteskolen indimellem, og det går ikke stille for sig. Når vi sådan en aften sidder en 3-4 stykker og jammer, så kan klokken godt gå hen og blive både 9
9:30, før vi vakler i seng, fuldstændig forpustet. Jeg ser ikke så mange af mine andre venner mere. De er nu gode til at ringe og komme med opmuntring og gode råd. Få dig dog et liv, som de siger. Og det har jeg i den grad taget til mig. Sidste år var jeg rundt på turné. Alle de store byer i Gammel Rødding Kommune. Ja, det var faktisk mine naboer, der opfordrede mig til det. Kan du ikke tage og spille på den der et andet sted? Det lader man sig ikke sige 2 gange. Tak. Det bedste ved alt det her, det er jo selvfølgelig den respekt, man møder. Normalt er folk utrolig flinke til ikke at klappe mellem numrene. Jeg spiller, og der er bum stille. Forleden var der nogen, der rejste sig og måtte gå. Det var for stort for dem. De kunne ikke rumme mere. Der er selvfølgelig mange fordomme ved sådan et instrument her. Det er jo klart. Altså den der med, at det skulle være et nemt instrument. Så mange huller er der jo heller ikke at vælge imellem. Nu er det jo altså ikke antallet af huller, det kommer an på, vel? Tag for eksempel en guitar. Den har jo kun ét hul. Og hvad mange ikke går og tænker på, er, at der faktisk også er et hul på bagsiden. Det bagerste hul. Men det har en helt anden funktion. Man bruger det ikke så tit. Men det er altså kun lige en enkelt finger her, og så er man en hel oktav oppe. Ja, altså, uden det skal blive alt for teknisk, så det bagerste hul skal man holde fingrene fra, hvis ikke man vil derop. Det er her mange af mine kollegaer, de holder lidt igen. Ved festlige lejligheder, der kan jeg godt lide at få brugt alle hullerne godt og grundigt igen. Ja. Skulle vi så ikke lige få aflivet den der med, at altså her kan vi godt kalde en spade for en spade, kan vi ikke? Ja. Der er nogen, der mener, at dette ligner en tissemand. Ja, den synes jeg er svær at sluge. Der er også himmelvid forskel, er der ikke? Nu er det jo ikke tissemænd, jeg har beskæftiget mig mest med, men jeg ved da i hvert fald, at sådan en ikke har huller ned langs siden. Skulle man overhovedet finde på at puste i sådan en, så lyder den garanteret også helt anderledes. Ej, ved du hvad? Jeg bliver simpelthen så skuffet heroppe. Jeg har fået skabt en stemning med min fløjte. Især dernede midt i, der tager de det dybt seriøst. Så sætter der en dame heroppe foran og ødelægger det hele. Er du glad nu, hva'? Har du det godt nu? Jeg kan godt sige dig en ting. Enten så går du, eller så går jeg. Jamen, det blev så vist mig. Den næste mand, vi får på scenen, er en mand, der altid har travlt. Det har han i øvrigt ikke fra fremmed, da vi for nogle revyer siden havde et indslag med hans far, der var meget svær at interviewe af samme grund. Men nu er det altså sønnen, der ikke har
tid til at være med i Skraverevyen. Det kom han så alligevel. Hvad? Jeg hedder Jørgen Rosgaard. Ja, vi bor oppe i det nordøstlige hjørne af København. Lige over for Lortehuset, som jeg nok har hørt. Nej, ja. Vi er jo kendt for sådan, på grund af at have lidt maskinudlejning, sådan markpasning, bare lige til husbehov. Så hvis der ligger lidt smadret på vejen, og I kommer lidt for sent på arbejde, så er det jo nok mig, I skal komme efter. Ja, så er det jo også fordi, jeg har været så heldig at ligge bag en af vores maskiner, skal jeg lige tænke på. Ja, vi havde faktisk tænkt at sætte sådan en skilt op bag på vores maskiner. Bare lige for at bløde op på jer bedre trafikanter på en 20 tons. Jeg tænkt, at der skulle stå: velkommen til Rosgaard Maskinstation. Du er nu nummer 1 i køen. Ja. Nej, vi har jo også lige revet huset ned her ved siden af forsamlingshuset. Det gamle minecenter. Nej, ved det, Mikkel, jeg ved, du sidder derude et sted. Kan du ikke lige tage mig med til Skodborg herefter? Ja, det tror jeg, han fik. Jeg vil komme fra. Jo, det fik vi jo temmelig billigt. Lone Jørgensen sagde også noget om, at dem, der havde andelsbeviser, først lige har fået deres penge tilbage fra salget før jul. Og ja, så skal vi jo også have bygget lidt nyt. Bare lige til eget folk og sådan til udlejning, så det kan køre rundt. Og der har vi tænkt, at tømmermester Søren Geil, han kunne tage opgaven. Så jeg tænker nok, at den står klar en gang i 2028. Ja, om alt går vel. Men så ja, I kan jo høre, jeg er travlt. Jamen, jeg kan jo høre, hvad I siger, men nej, det bliver for presset. Men I må have en møg. Ja, så er vi til aftens sidste nummer. Og det kræver en stor koncentration heroppe på scenen. Det vi skal se her, det er vores bedste bud på at være inkluderende, forstående, overbærende, solidarisk og følge tidsånden. Det kræver, at der til enhver begivenhed, til hver en begivenhed skal være en repræsentant for hver minoritet. Og vi synes selv, at vi rammer rimelig godt plet lige nu. Så. Velkommen, mine damer og herrer. Velkommen til aftens første lille leg, hvor vi skal lege en leg, som vi alle kender, dog med et lille twist. Kims leg vil i aften få besøg af nogle mennesker med forskelligt handicap, da vi jo ikke må gøre forskel. Derfor, mine damer og herrer, er det yderst vigtigt, at der ikke grines af disse stakkels mennesker, der gennem et langt og pinefuldt liv har måttet leve med deres handicap. Aftens første gæst er blind. Og jeg må indskærpe, at denne øvelse kræver stor koncentration for vores deltagere. Og jeg henstiller derfor til fuldstændig ro i salen. Tag godt imod vores første gæst, som er blind. Cecilie Mørk. Velkommen, Cecilie Mørk. Hvis du lige vil se og stille dig herhen, så vi kan få startet vores lille leg. Cecilie, hvis du vil tage armene i denne sæk
og fortælle mig, hvad du finder mellem hænderne. Nogle spørgsmål, så vidt du kan se? Nej. Så lad os starte. Hvad er den første ting, du finder? Et par briller. Jamen, det er fuldstændig korrekt, ja. Flot. Skal vi tage en ting mere? Hvad siger du så? En kikkert. Jamen, det er så godt set. Ja, flot. Flot. Ja. Og den næste ting, hvad finder du der? Et fjernsyn. Jamen, det er fuldstændig korrekt. Og så den sidste ting. Hvad finder du så? Den er altså godt nok svær. Den er også svær. Giver du op? Det er jeg vel nok nødt til. Har du fundet det, min assistent? Ja. Det er selvfølgelig et kørekort. Ja. Altså, lad os alle sammen give Silje Mørk en hånd. Trods alt. Men nu, mine damer og herrer, skal vi have besøg af endnu en stakkel. Ja. Vores næste gæst er stum og har derfor et enormt lavt selvværd. Ja. Tag godt imod Baloo Aamund. Velkommen, Baloo Aamund. Jeg kan forstå, at du er stum, ikke sandt? Ja. Nå. Lad os se her. Baloo, jeg skal have dig til at kigge på disse billeder og fortælle mig, hvad du ser. Ja. Jamen, det er fuldstændig korrekt. Men nu forstår jeg altså bedre, hvorfor de kalder dig Baloo Aamund, ja. Det var de 3 tenorer, ja. Ja. Nå, er du klar på en mere? Så kommer den her, ja. Hvad ser du her, Baloo? Ja. Ja, Baloo Fodmund, ja. Ja, ja. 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 Det er en talepædagog. Ja. Og så til den sidste. Ja, nej. Ja, men det nej, nu går vi videre. Ja. Baloo, hvad har vi her? Nej, Baloo. Det er ikke en menneskeabe. Det er en brøleabe, ja. Ja. Nå, men ja. Trods alt en meget flot indsats. Skal vi alle sammen give Baloo en stor hånd? Men nu, mine damer og herrer, nu til den mest belastede af dem alle sammen. Ja. Den med det absolut største handicap. Ja. Vi skal nemlig have besøg af en vaskeægte bøsse. Ja. En homo. Ja. En bagdørs indianer. Ja. En stjernekikker. Ja. Og ja, en bæskubber. Nå. Vi skal have besøg af en person, der bestemt ikke har haft det let. Nej. Han har haft det hårdt gennem hans meget lange liv. Ja. Men lad nu være grin af ham, men tag godt imod Dick Stjerne!
sammen her. Skulle vi ikke lige få dig til at dreje en lille omgang, sådan, så vores kære publikum de kan få en idé om, hvad denne lille leg den går ud på? Jo, det gør vi lige. Det er så flot. Skulle vi ikke alle sammen lige finde ud af, hvad det kan have af evner? Ja, hvis du, Dick, vil læne dig forover herhen. Ja, så vi kan få startet vores lille leg. Er du klar? Ja. Og det er vigtigt, at du ikke kigger bagud, ikke? Ja. Ej. Hvad siger du så, Dick? Det er en lange finger på en cirka 19-årig pige. Og hun har heldigvis filet en egle. Og så har hun rød neglelak over. Stribe i midten. Men det er jo fuldstændig korrekt, ja. Så, hvad siger du så, Dick? Er du klar til en mere? Ja. Hvad siger du så, Dick? Det er en bordtennisbold. Det er en stikker. Den er cirka været spillet i 28 minutter. Men det er jo fuldstændig korrekt. Jeg er helt på halen. Nå, Dick. Ja. Er du klar? Ja. Gerne. Nå, hvad siger du så, Dick? Det er en tennisbold. Jeg tror, det er den Wozniacki, hun spillede med i semifinal til Danish Open. Ja. Men ved du hvad? Det er fuldstændig korrekt, ja. Man kan tydeligt høre, at Sport i Toren er et absolut yndlingsprogram i Kjerner. Nå, Dick. Hvad siger du så? Er du klar til en sidste omgang? Lige et øjeblik. Så kommer den sidste ting her. Er det en bowlingkugle? Skrabesong, I gav os inspiration.
altid for stramme. Er vi sammen, du og jeg. Og når vi alle står sammen og trækker samme vej, ja, så vil stramme revyen vise vej. Glæde og sorg, vi får det hele med, når vi er føler her på scenen. Og det vi gør føles som endeløs magi for os der spiller og som fortæller om skrave, altid om skrave. Er vi sammen, du og jeg. Og når vi alle står sammen og trækker samme vej, ja, så vil skrave revyen vise vej. For vores tekster antyder som få, at en betydning kun rækker til små forstande, så I må gå til skrave. Ja, gå til skrave. Er vi sammen, du og jeg. Og når vi alle står sammen og trækker samme vej, ja, så vil skrave revyen vise vej. For skrave, altid for skrave. Er vi sammen, du og jeg. For når vi alle står sammen og trækker samme vej, ja, så vil skrave revyen vise vej. Ja, så vil skrave revyen vise vej. Ja, så vil skrave revyen vise vej. For skrave, altid for skrave. Er vi sammen, du og jeg. Og når vi alle står sammen og trækker samme vej, ja, så vil skrave revyen vise vej. Ja, så vil skrave revyen vise vej. Ja, så vil skrave revyen vise vej. Martin og Kim. Jeg vil gerne sige tak for samarbejdet i år, 2 år siden. Og så har jeg lige et gæst, for jeg har kæmpe arbejde. Så jeg håber, I kan overtale jer til at gætte om 2 år. Tak for det her i hvert fald.
Ja,